Ej, jeg vil også tage et mindre attraktivt. Selvfølgelig med grænser. Men jeg vil hellere i gang, end ikke noget overhovedet. Jeg vil nok vende på det rigtige, men jeg vil nok ikke gå i mere end et halvt år uden arbejde. Så vil jeg nok sætte barren lidt lavere for, hvad jeg vil tage imod. Det er et lidt bredt spørgsmål. Jeg vil sige, hvis jeg har været jobsøgende i lang tid, vil jeg nok være fristet til at tage det mindre attraktive job. Hvis jeg lige var blevet nyuddannet, ville jeg måske vente lidt.